Jeg stemmer på Foreningspartiet for at få en bedre økonomi. Jeg stemmer på Foreningspartiet, fordi jeg tænker på fremtidens miljø. Jeg stemmer på Foreningspartiet, fordi de tænker på fremtiden, udvikling og vækst. Jeg stemmer på Foreningspartiet, fordi de tager sig af det svage. Jeg stemmer på Foreningspartiet for et trygt land. Jeg stemmer på Foreningspartiet, fordi de støtter unges uddannelser. Danmark er et godt, hjertevarmt og velstående land. Derfor hjælper vi som noget helt selvfølgelig mennesker, som flygter fra livstruende situationer. Vi investerer i unges fremtid, så de får en god skolegang og en videregående uddannelse, som vil betale sig i længden. Vi vil sikre, at de svageste borgere, uanset hvor de bor i landet, får et værdigt og trygt liv. Et samfund bør bedømmes på, hvordan de behandler deres svageste. Pleje og omsorg af ældre, syge og handicappede er en offentlig opgave. Økonomien er også en vigtig faktor, så vi vælger at sænke skatterne, så alle kan være med.